Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der har jeg allieret mig med sådan en her, sådan en fætter her. Det er min fætter, ej fætter han er. Og så har jeg allieret mig med sådan en her, monster her. Og det ved I jo godt, at jeg godt kan lide monster her. Nå, men det er fordi, at jeg vil gerne vil prøve at lave sådan en banan og monster challenge. Mange de laver det der banan og sprite challenge, men jeg tænker jeg på noget andet. Jeg laver banan og monster challenge. Så jeg tager sådan en banan her, og så skal jeg så for det første åbne den. Det var måske en god idé. Og så simpelthen drejer jeg bundserne af monster bagefter, hvis jeg kan. Så tager jeg lige enderne af bananen, og jeg havde enderne. Smag selv. Nå, okay. Jeg prøver sådan en fætter her. Og så bundserne her bagefter. Okay, jeg prøver. Og nu lige må selv tage tid på det. Alex, du skal genbruge noget, når jeg skal... Der er ikke nogen, der har sagt, at det skulle være nemt at spise en banan her. Men jeg kommer til at ligne, hvad man drikker, så bund eller monster. Bananer. Ah, Jeg klapper det, jeg er klar. det gik jo meget godt, må man sige. Bananer. Er jeg lige ved at knække mig. Men så kan jeg jo selvfølgelig kende den på knække. Så, ja. Men det var sådan set alt for den her video for nu. Og så må I jo hygge jer. Hej.